Peu à quel. C'est un droit casque, non, sinon. Il n'y a pas. Så er der tandhjul og møtrikker og en lille kugler. Tilbage til brugen. Tilbage til operationsbordet, hvordan den er formet som den. Og her har vi de små kul. De fejler ikke nu. Jeg tror det er en. De fejler sgu ikke en skid. Jeg tror ikke engang, at det er rigtig kun.
skal bare varmes op til tiden. Jeg ved ikke, hvad der dukker.